Hvem er hverdagsdemokraterne? En hverdagsdemokrat kan være en pensionist på Rømø, der åbner sit hjem for en afghansk familie hver weekend, stiller sin have til rådighed for dem, så de kan dyrke grøntsager og urter, sælge dem ved vejkanten og få lommepenge til børnene, og så bliver han familiens bedstefar. En hverdagsdemokrat kan være en fabrikant i Tisted, der hjælper sin somaliske medarbejder med at tjene præcis de penge, så han kan få lov at blive i Danmark ved at sætte ham på natholdet. En hverdagsdemokrat kan være en varehuschef i Randers, som da hans ekspeditrice i bukseafdelingen bliver overfuset af en kunde, fordi hun går med tørklæde, siger til kunden, at så kan han jo finde et andet sted at handle for der er ikke noget galt med hans ekspeditrise. En hverdagsdemokrat kan være en rektor i Nyborg, der sørger for, at to piger i 10. klasse fra en somalisk familie, mens de venter på måske at blive udvist, stadigvæk får deres undervisning, stadigvæk er omgivet af deres kammerater. Det er den slags mennesker, jeg gerne vil fremhæve med den her bog, for vi får alt for lidt at vide om dem til fordel for en ikke særlig sund fokus på typer som Rasmus Paludan.